funktionsforeningen herude og snakke ind til 14 dage, og det er selvfølgelig fint, og det kan man godt nå det på. Men der er ingen tvivl om, at når vi bruger noget tid nu på også at holde det lige med bolden, så er det min klare overbevisning, at det vil være en fordel for os. Det er også en uretfærdig fordel, hvis man kan tale om det i de her tider. Altså, der er nogle klubber i Superligaen, som har muligheden for at træne nu, og nogle andre, der ikke har, fordi de har sendt deres spillere hjem på lønkompensation. Jamen altså, det er jo ikke, altså der er jo forskel på klubberne. Det er der er nogen, der har rigtig, rigtig store lønbudgetter, og der er nogen, der har lidt mindre lønbudgetter. Der er nogen, der har en rigtig bred trup, der er nogen, der har en smal trup. Altså, jeg har nær sagt, det er sådan, det er. Og vi gør jo det, vi synes, der er bedst for os, og det, vi har mulighed for. Og jeg er sikker på, at alle de andre klubber, de gør det, vi synes, der er det bedste for dem, og det, de har mulighed for, og det er en del af gamen. Hvis vi tænkte, at i den her tid med corona, hvor der ikke er noget fodbold, der er ikke noget live sport, så er det godt at være lidt nostalgisk at kigge tilbage på den gang, der rent faktisk blev spillet fodbold. Så jeg synes også, du skal kigge med her, at det er fra dit første derby som Brøndby-fan. Det er jo altid en ære at få lov til at kommentere de her store kampe mellem Brøndby og FC København, uanset hvor de spillede, som det er her på Brøndby Stadion eller i Silkeborg Park. Jamen så er der den der helt specielle stemning. Fansene, det kan vi også se på den her kæmpemæssige tifo, der ruller ude nede på sydsiden, som er inde lige nu. Den her kamp betyder så meget for banen, det er hurtigret, det gælder. Her er det Hendon, der kommer ind i feltet. Kan han komme forbi her, så kan han farslutte. Det kan han komme på forbedret her. 528 sekunder er gået helt præcist, da svenskeren lige banker den ind. Banker den ind bag Kjeld Jonsson. Det er super aflæring af forår, hvor jeg vil have gør os det rigtigt. Kommer flugt ind i feltet. Ja, det er fremragende mål. Der er mange dueller, de går til den. Jeg kan godt lide den måde, som han gør det på. Jeg er oppe her på Bukart. Jeg tror, det var Stagen, der lige smed den her til Hindlund. Vitsik går på ydersiden af. Skaber måske lidt forvirring. Der er sej mod Vitsik, men det bliver ikke dømt. To godt ramme. Jeg synes, der var offside, men scoringen tæller. Og kaptajnen får stoppet sin ordtørke fejl det her nede ved sydtribunen. En kæmpemæssig afledningsfejl. Antonic løfter den. Og det er selvmål! Det skal der også til en gang imellem, og det har de her. Et indlæg, der lige bliver rettet af Maxø, som er stjerneuheldig her. Altea og en af de mindste spillere på banen, Santos, der løber ind i Brøndby og hovedstøder til den, og så selvfølgelig enormt uheldig for Brøndby, men jeg synes, at SK synes faktisk, at spiller udmærket rundt på siderne. Jeg tror ikke, han gør det med fuldt overlæg her, men det sender selvfølgelig fuldstændig gang i sagerne. Ikke en af dem, der er god i forvejen, men han rammer ham direkte ind i ansigtet, tror jeg. Og der bliver det til, at han står på det røde kort. Falk for meget short cut. Så kan man få sin lille mor rundt på plads her, hvor Maxø modtager. Med sin anden scoring i den her kamp, og så har jeg svært ved at forestille mig andet, at det her ens betyder med, at Brøndby vinder hjemmekampen her mod rivalerne fra FC København. Ja, jeg sidder og kommer til at savne Superligaen, Niels Frederiksen, men det var jo din debut som træner i Brøndby Derby. Hvordan var det for dig at se de her billeder? Jamen, det var et meget glædeligt gensyn, vil jeg sige. Jeg husker tilbage på den kamp, som rigtig fin kamp, vi spillede. Og igen, nu snakker vi om kulissen tidligere. En fantastisk kulisse at spille i, og det var, jamen, det var gode billeder, og det var dejligt at se. Og jeg husker også tilbage på, at det var første gang, at vi brugte det her nye system, vores 3-5-2-system. Og det var den første kamp, vi vandt ud af de her fem, vi havde i streg, som vi synes var en rigtig fin periode for os. Så den her kamp var starten på noget rigtig godt for os. Så det var gode billeder. Ja, Niels Frederiksen, du skal have tak, fordi du var med her og fortsat held og lykke med træningen ude i Brøndby. Signe Radegaard, vi kommer til det tidspunkt på dagen.